Hej, herinde er udstillingerne så. Du har jo set rummet før. Vi starter med, at der står nogle andre og snakker meget højt. Her der er det kolde rum. Kigger vi lidt på de andre. Vi kigger lidt på de andres først, for at se, hvad der er her. Herinde har vi Madeleines udstilling. Ja, hvad er lidt her? Rummelige billeder. Ja, hænder og spaghetti. Så er der nogen, der har gjort meget ud af lockdown. Og du kan nok godt huske billederne, du har set dem før, da du var oppe at se udstillingerne, tror jeg. Masser af grafik her. Ved du hvad, det står faktisk i min opgave. Ja, går vi videre til den næste. Den min synopsis. Hele forløbet, det er meget omkring logbog også. Her kommer vi ind til Julius. Lille Julius udstilling. Der var nogle løbebilleder her. Ja, lige ud af posen. Så er der Sandras udstilling herovre. Og hun har så gjort en hel del ud af sin logbog her. Med alt muligt i. Så kommer vi over til min udstilling. Her står Lisen lige og hænger sådan nogle små skulpturer på plads her. Der er en fin en her med små konkylier. Og så glas fundet på stranden. Og hjemmelavet glas. Nå. Her starter vi. Vi starter herovre. Jeg ser en grafik. Og en lille blomst. Ikke at forglemme. Noget mere grafik her. Og ved siden af min grafik har jeg så en tegning her. Konturtegning, bevægelsestegning, andre tegneformer, og så allerledes nogle elevtegninger, jeg så kan snakke lidt om. Så det hænger jo alt sammen ret højt op der. Ved siden af det er der min skulptur. Lille æble. Kondylien. Hjørneøret. Og babyen i yderst. Ved eller lort. Fremad. Ja, der er din måge altså røget ned, der var ikke plads til det. Og ellers andre ting, som der ikke var plads til, eller jeg ikke synes skulle udstilles. Ved siden af det her kommer arkitektur, og det er så nogle akvareller fra de forskellige projekter, vi har haft herovre. Studieophold på Ærø, den der balletdanseren, æbletingen med skitser, truslen fra oven, mine mand- og kvindeposer, det er små knappenåle, der stikker ud af hende her, og han er knappet til. Så er der min samtidskunst og mit forløb om Obama lover Guantanamo. Og afslutningsvis har vi
min SPB-opgave. 3 damer. Nede foran det har jeg så sat et par stole, så kan de jo sidde og nyde billederne. Eller nyde min logbog, som jeg har skrevet til dem, består af 3 dele. Det er en lille sort bog, bladene under den sorte bog, og det der er helt op på udstillingen. Der er sådan lidt små ting i den her også. Jeg håber, de kan lide. Og så er der forskellige ting nede under her, som de så kan kigge på. Så det er simpelthen hele udstillingen. Et par stole i midten til at sidde på. Ups. Og farvel herfra, og have det godt i Kina.